Her i går, der var Pivert forbi, så spurgte han om han måtte komme med juleaften. Så sagde jeg, ja, det måtte han godt. Og servere? Nej, hvad med? Altså, sidder han bare derhjemme og kukker. Det forstår jeg slet ikke. Du ved, nej, jeg bruger mig ikke om Pivert. Nej. Det har jeg sagt til dig fra start. Ja. Jeg synes, det er dejligt, at du har gamle venner. Jeg kan ikke lide Pivert. Nej, men engang... Jeg vil ikke se på Pivert den dag, at vi skal holde amerikanerjul. Du kan se om de 375 dage, der er om året. Der kan du se om juleaften, den er Pivert fri. Jeg er 365. Jeg vil ikke se på Pivert. Jeg vil ikke, for jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke med ham om. Og jeg synes, når han siger noget, så er det lidt smule dumt. Jamen... Det er sådan noget med, hvor man kan købe billig cola og sådan noget. Hvad fanden rager det mig? Jeg gider ikke indånde noget luft, som Pivert har haft ind i munden. Det gider jeg bare. Jeg inviterer Pivert og Bodil. Og de er velkomne. Ikke stop så. Du siger ikke Bodil til mig også. Det gør du ikke. Det gør du ikke. Hun skal da ikke sidde alene hjemme i huset. Jamen, hun er jo for helvede lam. Ja, men altså, Pivert, han er jo dybt afhængig af, at hun er der. Pivert og Bodil, det er bare ikke amerikanere. Det er ikke amerikanerjul. Det er ikke gingerbread. Det er ikke stuffed turkey. Det er fed flæskesteg og sovs ud over hele fjeset.